rækkefølge om, hvad vi er udstyret med som politimand. Vi starter med herover, der har jeg jo et ekstra patron til min pistol. Der har jeg patroner her, og jeg har selvfølgelig et magasin. Det har jeg også i pistolen her, så den er skarpt, at den er lagt op med x antal patroner. Hvilke patroner er det? Hækler og kropspistol, jeg har. Jeg har den så i venstre side fra de venstre hånd. Og sådan er det, jeg skal have den i. Det kan vi godt lide. Okay, ja, tak for det. Tak, så er der flere, så er jeg ikke alene. Pelle er alene i verden, nej. Okay, godt. Så har jeg håndjern her. De bliver overbrugt en gang imellem. Og det, så har jeg en lygte, en af de skarpe, der kan bruges, hvor vi kommer ud, hvor det er meget mørkt, og vi skal bruge lys. Så har jeg multiværktøj her. Det kan, hvor jeg blandt andet skal skrue nummerplader af. Køretøj, der er efterlyst, eller der ikke er betalt forsikring, eller nogle ting, der gør, at politiet skal have nummerpladen med sammen, så har jeg værktøj her, så jeg kan skrue nummerpladen.